Så er det lørdag aften her på Mystifik på Skovbrynet, og det er den sidste aften inden at vores kursister ankommer her til plankursus på Mystifik. Jeg har været ude og snakke lidt med teamet, som har arbejdet hårdt hele dagen for at blive klar med alle de ting, der skal bygges op her på Skovbrynet til uge 42. Og prøv at kigge med her. Hvad, Rune, har vi ikke lige holdt pause, eller hvad? Jo, men jeg prøver at holde overblikket her. Nå? Så Gitte, hun er lige ved at få styr på, at vi får bundet af de huller. Nå? Hvordan går det, Gitte? Skide godt. Skide godt? Ja. Nå, man bruger da ikke huller med snore? Nå, okay. Okay. Nå. Nej, vi skal have sådan nogle mærker på. Jeg har en 3 meter her, som også er brugt til det der. Det er lige lovlig tørn til det andet. Hvad så, kursuslæder? Hvordan synes du, det går? Hvad så, Latino? Jeg synes, det går ret godt. Hvad synes du selv? Jo, det er fint. Jo. Kan du lige holde en finger her? Jo. Er det for tørt, dem her? Er de egentlig ikke? Rune, må de være 4? Hvordan synes du, det går indtil videre? Pissegodt. Pisse godt. Du får dig. Der er styr på tingene, og der er orden i tingene. Det er da kanon. Ja. Jeg synes, du får kørt noget landrover. Jamen det har jeg, og det er det jeg kan jo. Det er det, du er god til. Nogen kan save, nogen kan skrue, jeg kan køre bil. Du kan køre bil. Ja. Jamen, du er også bare studerende, er du ikke? Jo jo. Nej. Det er fint. Hvad med de to tosser? Er de stadigvæk på dem? Jeg håber, vi har tabt dem. Ja, de sidder og snakker dem. Ja. Det er super. Hvad skal vi i gang med nu så? Det der skal ske nu, det er, at vi lige skal ud og læse nogle ting og sager af, som det skal bruges til at lave lejrpladser med. Ja. Det er da helt kanon. Det er helt hen i skoven. Er det helt hen i skoven? Ja, vi skal helt hen i skoven. Okay. Det er så i orden. Jamen, Vi skal dreje her, ikke? det er super. Thomas, hvad er det, I er ved at lave heroppe? Det er jo ruder med ledninger, og det er jo en spejderlejr, det her. Er det sådan helt normalt at have ledninger og spejderlejre samme sted? Ej, altså normalt spejder nok ikke, men her på Mystifik kan vi godt lide at lege lidt med ledninger. Vi er ved at lave nogle fine lamper, som ligger her, som skal op og hænge i det her dejlige Mystic Kitchen, hvor vi har monteret et lille stik, som skal i en tavle, og så som egentlig sådan skal stå lys ned, så spejderne rigtig kan se, hvad det er, de står og arbejder med, så de ikke kommer til at skære sig fingrene, hvis det er for mørkt. Er det ikke meget farligt med strømmen på sådan en lejrplads? Jamen, vi er jo faktisk lidt professionelle også, der laver det, så det er overhovedet ikke farligt, fordi der er jo, som man kan se, er der 3 ben på her, det vil sige, der er jord med rundt, og altså man kan ikke forstøde nogen steder. Og vi har nogle specielt gode tavler, som gør, at man slet ikke kan forstøde, for der er sådan en HP4-relæ foran, så der er rigtig styr på det. Og det bløder og alting, mand. Hvad er det, der er sket? Jeg øksede bare lige, og så gik det bare lige gennem bukserne og ind i benene. Og så bløder det, når jeg trykker på det. Gør det ikke ondt? Jo, det gør sindssygt ondt, mand. Det er jo helt vildt, mand. Det er jo fordi, man offrer sig totalt for den her sag. Hvad sker der så, tror du skal syes? Altså, jeg tror ikke, det står til at redde.
er bange for, at benet skal amputeres ved hoften. Men nu går jeg ned på skadestuen og spørger. Jeg har lige mødt overpedellen her på lejrpladsen, og Ulrik, hvad er der travlt herop til Mystifik? Spejderne ankommer jo i morgen på stationerne rundt omkring, og er I klar til at modtage dem? Fuldstændig klar. Der er lige lidt, der skal laves ind, men vi når det nok. Det er godt at høre. Du er ved at lægge nogle rør ind? Ja, det er sådan, man siger. Ja. Der går jeg og lægger rør ind. Hvad skal de rør bruges til? Det er simpelthen til vandhaner i køkkenet. Det er sådan en meget alternativ vandhane. Den fungerer ved, men så er der åben, så er der lukket, og så kommer der vand ind i den her ende, og der kommer vand ud af den. Det er jo til at forstå, kan man sige. Det er rimelig simpelt. Og så den blå, den markerer så, at det er koldt vand. Ja. Det er ret koldt her. Tror du, spejderne kommer til at fryse? Altså, hvis de ikke har ordentligt med tøj på, så gør de. Fordi det, altså, i morges, der var der is på bilerne. Så lidt koldt er her jo. Så hvis en pedel lige skal give et godt råd her på falderebet, inden at spejderne skal afsted i morgen tidlig, hvad kunne det så være? Lag på lag på lag på lag. Hvad med dig, Pippi? Er du klar til at modtage spejderne? Har du slet ikke nogen kommentarer til, at der kommer 70 spejder heroppe i morgen? Hvordan er det sådan at være teamens vagthund? Ser du dig selv som en dygtig vagthund?